Spil på alt mellem himmel og jord. Sammen med alle de andre oddsere. Kasper Lunding, Daniel Thøgersen. Begge fik i debut i dag i pokalsejren over VSK. Hvordan var det? Det var en drengedrøm, drømmen at give opfyldelse. Det har jeg ønsket lige siden jeg startede til fodbold, så fantastisk følelse. Hvad siger du, Daniel? Jamen, det er jo noget, man har håbet og gået og ventet på, og så pludselig skete det. Og det er jo bare mega taknemmelig overfor. Hvad tænkte du, Daniel, da det var, at du kunne se, at du var på holdkortet fra start i dag? Jeg tænkte, at jeg skulle forberede mig helt afsindigt meget, og mere end jeg normalt plejer. Fordi det er jo noget tempo, der går hurtigt, og nogle spillere, der er større og stærkere. Så jeg har forberedt mig lige siden, jeg fik det at vide. Din opgave i dag sådan helt konkret, Daniel, hvad var den? Det var at skulle gå ind og spille sammen med holdet og ikke spille for sig selv. Det var primært det. Og så bare spille det, jeg kan finde ud af. Kasper, nu løber I jo dernede og varmer op, inden I bliver kaldt op, når I skal ind. Hvordan var det at høre dit navn? Jeg fik faktisk et lille chok, fordi jeg løb først den anden vej, fordi jeg troede, jeg skulle varme mere op, men så kom jeg herned, og så pumpede jeg adrenalin bare, så tænkte jeg bare, at jeg skulle bare gå ind og flække dem. Så var der jo en del af de lidt ældre drenge, må vi nok sige, Rask og Duncan og Staff, der er med i dag. Hvordan synes I, at jeg løber på vej? Jeg synes, de er altid gode til at tage god hånd om de yngre, så man føler sig tryg inde på banen. Det gør, at man også kan falde lettere ind i sit eget spil. Tyre og Lunding, sæt Tyre og Lunding, tillykke med debuten. Vi længe lykke! Wah, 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 AGF! Så som tradition, så bliver debutanterne jo råbt op nede i omklædningsrummet efter kamp. Hvordan var det at få den hyldest også? Det var noget specielt. Det var bare det hele drejede sig om en selv, så det synes jeg, det var fedt.